Det hele det bygger på et stærkt fundament, og i mit tilfælde, der bærer min kone, Maria, hun bærer det absolut største bidrag til den her medalje. Hun har været super sej i forhold til dels at være mor til 2 små børn i de her forberedelser, men også at være hustru til en OL-atlet, som til tider godt kunne komme hjem og være enten frustreret over, at træningen ikke nødvendigvis lige spillet, eller komme hjem og være sulten, eller hvad det nu har været. Så Maria, hun har været ryggraden i det her projekt. Jeg vil rigtig gerne takke min lokale mirakelmand, Hassan Torabi, for hans fuldstændig fantastiske behandling og terapi, for at få gjort mig klar, få gjort mig frisk fra en hjernerystelse, som på mange måder troede min deltagelse ved OL. Jeg har været i det her game rigtig mange år, og jeg har aldrig oplevet dansk brydning mere professionelt end op til de her olympiske lege. Sportschefen Thor Hylgaard for hans fuldstændig fremragende planlægning og eksekvering, opfølgning på alle ting. Landstræneren Simo Kogut, dels for at tro på mig, for at blive ved med at presse mig, og for kontinuerligt at jagte de der 2%. Assistentlandstræner Håkan Nyblom, for at gå fra at være en søvnig atlet til pludselig at være en top-tunet træner, som er skarp og på i forhold til analyse af modstandere. Richard Thomas, min fysiske træner, som har lagt en fuldstændig snorlige plan. Og den sportspsykologiske konsulent Jakob Hansen, for at blive den absolut bedste version af mig selv. Men også vores konsulent Jesper Stark, i forhold til at finde frem til det helt rigtige setup. Der er Lars Johansen, som egentlig ikke lige ved, hvad titlen den er på, men altså jo, eksperter på alle mulige spændende områder. Og Team Danmarks testpersonale, Hanne og Benny, som har puttet mig igennem forskellige test. Fysioterapeut Kim Larsen, udover at han er en fremragende behandler, så bidrager han jo også med rigtig mange sjove ting på holdet. Danmarks Idrætsforbund, deres stab, Morten Rotvig og hans kæmpe hold af dygtige medarbejdere, som var i Rio sammen med os, som kæmpede en kamp, dels med at gøre vores værelser klar, til vi kom, men også bare få det til at køre som clockwork dernede. Jeg vil gerne takke min samarbejdspartner Maxim og filmmanden Jannik Vestmar for at tro på mig igennem sportsdokumentaren Viljen til sejr. Først og fremmest så handler det om at have glæden ved at træne, det handler om at have glæden i hverdagen, det handler om at have glæden ved at være en del af det, jeg er en del af. Så jeg har besluttet mig for, at jeg fortsætter med at bryde. Jeg er ret sikker på, at jeg i fremtiden kan finde en version frem af mig selv, som er i stand til at konkurrere med om de sjoveste medaljer ved både EM, VM og er med længe nok ultimativt også OL i Tokyo. Men her nu der er det et spørgsmål om at holde fokus på næste opgave. Det er at komme til træning, og så tage den derfra.